et cykelværksted i nærheden. Det er det, Hanna og Luna gerne vil lære i dag, eller i hvert fald gerne vil høre, fordi I vil gerne lære at lappe jeres cykler. Ja. Hvorfor kan I ikke finde ud af det? Jamen, det er altid min far, der har gjort det hjemme med mig. Nu bor jeg alene, så er det lidt praktisk at kunne selv. Hvad med dig? Ja, det er også altid min mor, altså der har jeg simpelthen været for dårlig. Men har I ikke set med, når jeres forældre har stået og lappet jeres cykler? Jeg kigger sådan lidt ud over skuldrene. Det er flot. Så, Men du vil gerne lære det. Ja. Vi har taget et par rigtig gode eksperter med i dag. Daniel og Niels Erik, I skal simpelthen lære de to damer. Niels Erik, du kan allerede gå i gang nu. Tror du, de kan lære det i løbet af udsendelsen? Ja, det er jeg ret sikker på. Det okay. Ja. Men hvis du går derover, så Daniel, du skal jo i mellemtiden fortælle. Nu lader vi som om cyklerne er punkteret. Vi har damernes cykler derovre, de er punkteret. Og vi har en, der er punkteret her. Hvad er det første, jeg gør? Det første, du skal gøre, det er at finde ud af, hvorfor at cyklen er flad. Ja. Diagnostisere den simpelthen. Nemlig diagnostisere den. Så du skal have dækket af, du skal have løsnet op med et dækjern. Nu har jeg lige snydt lidt, så det ikke bruger så lang tid. Så skal der den her, skal vi have den her omløber af. Så er det vigtigt at gemme den i lommen, så ikke den forsvinder. Det er den, der ligesom sørger for, at ventilen bliver siddende inde i dækket. Så tager vi simpelthen bare slangen ud sådan her, hele vejen rundt. Og så skal vi jo så finde ud af, nu tager jeg den ikke lige hele vejen ud nu, så skal vi finde ud af, hvad fanden der er galt med den. Ja. Og det kan jo være, hvis du har en gammel cykel, så kan den meget vel være blevet helt og gammel og slidt. Det er scenarie nummer 1. Det er scenarie nummer 1. Så vil du kigge på, nu den her er rimelig ny, men normalt vil du kigge i siderne på slangen, ligesom at finde ud af, giver den sig ud i siderne, er der sprækker, synlige sprækker, så er det en relativt gammel slange, og du vil skulle skifte den ud. Det er jo der, hvor man så siger væk med den. Væk og med det den får man tit at vide, synes jeg, når man er nede i cykelhandleren. Men okay. Der er nogen, der gør det på deres måde. Men lad os blive ved det. Nummer 2 kan jo være, at du simpelthen bare kører rundt på en cykel, der er lidt for flad. Og du er kørt ud over en kantsten, og du så har banket ligesom dæk og slange mod hinanden ind mod fælden. Og så er der kommet sådan 2 bid i, som var det en slange, der havde bidt sig fast, så det hedder snakebite, hvor der så er kommet 2 synlige huller. Det er svært at lappe også, så der vil du også kunne lave slangeskib. Okay, så er der tredje scenarie. Tredje scenarie er den helt gamle klassiske siver. Siver, det vil sige, at der kan jo enten være en sten eller et glasskål eller andet, der har klemt sig op igennem dækket og har punkteret slangen et sted. Og der skal du så finde ud af at få pumpet noget luft i, og så finde frem, altså pumpe en lille smule luft i dækket og finde frem til hullet. Og det er så det, pigerne skal prøve nu her. Okay, så det er simpelthen først ved scenarie 3, at der er et hul, som man kan lappe selv. Ja, det er det. Du kan jo risikere, at der er flere huller også, men er det ventilen, eller er det en gammel mør slange, eller snakebite, så kan du ikke gøre noget ved det. Piger, vi skal jo høre, om I er ved at få diagnostiseret jeres. I har simpelthen fået slangen ud nu. Det er sådan på vej. Det er sådan, så vi har simpelthen lavet et par huller i deres slanger. 2 forskellige slags måske. Nemlig. Og de skal selv lige diagnostisere det. Hvad synes Niels Erik, hvordan går det med dem? Det går faktisk rigtig godt. Det lykkedes dem meget hurtigt at få dækket af. I hvert fald på den ene side. Og herover der skal vi ikke have hverken dæk eller slangen helt af. Der skal vi bare have den flået ud over siden, så vi fik for at skille det hele ad hernede. Og herover der er det et helt slangeskift, så der skal vi have hjulet af også. Okay. Hanne, hvorfor er du gerne vil lære det? Altså fordi det er altid min far, der har gjort det. Det er pinligt, det jeg kunne selv. Og så vil man også gerne lære det videre til små børn. Eller hvis man selv får nogen senere. Og kunne. Det er godt at kunne, tror jeg. Og så er det jo også sådan, at er der færre, der lapper. I må godt arbejde videre, men jeg vil ikke afbryde jer. Der er færre, der lapper. Der er færre cykelhandler, der lapper, ja. Det er simpelthen fordi Arbejdstilsynet har sagt, at det må vi ikke. Vi må ikke stå og lappe i den lim, der bruges hver eneste dag. Det er jo okay, at du som normal cykelforbruger lapper med det lim, du bruger. Hvis du skal stå hver dag og lappe 30-40 cykler, så kan du godt blive lidt lør i hovedet, tror jeg. Så derfor er der færre, der gør det. Om lidt, der skal vi se på, hvordan det går med pigerne. Den ene skal have lappet sin cykel, den anden skal have skiftet slangen. Jeg håber, de har lyttet godt efter, og så vender vi tilbage og ser, om de kan nå det i løbet af den tid. Over til Rie. Ja, fordi der